90, og det er min ven Grev Rumpesmækker. Åh nej, der er nogen, der har stjålet mine 90'er. Uden 90'er kan jeg ikke hedde 90. Nogle gange glemmer han, at han kan, eller i det hele taget, hvordan man gør. Åh nej, nu kommer den. Anton, hold lige på næsen! Jeg er helt glemt, det var en yndlingsdag. Hav, du må ikke kigge på en mine vinger. En skilling. Nå, det er ikke godt nok. En diamant. Nej, en skilling, det er godt nok. Sæt køb. Hold kæft, bolsjer. Køb det fjolser. Jeg har bolden. Og mønten, den er skøn. La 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 la. Hey, har jeg egentlig fortalt dig om den gang, hvor jeg var slikpirat? Hov, vent! Hvor skal du hen? Han er allerede sluttet. Det er ikke nogen hold. Vil du høre en vits? Ja. Hvad er forskellen mellem en fis og en put? Ikke en skid! Og så var der også det.